Det her billede, det handler jo meget om attitude. Der er sådan noget næsten lidt rørende ved, hvordan det ligner sådan en gymnasieklassetur. Hvordan de her forskellige kunstnere og gode venner, kollegaer og venner, de sådan dyster på, hvem der kan være mest tilbagelænet, elegant og begavet at se på. Og der er noget underligt ved, hvordan det der med at være cool og være in the know, som det hedder for tiden, at der er sådan noget ekstremt universelt over det her. Arkitekten Bindesbøl, han ligger med fes og nede på nogle eksotiske puder. Han har været i det tyrkisk besatte Athener i Konstantinopel og fortæller om sit eksotiske rejsemål. Og på en eller anden mærkelig måde, så kunne det næsten lige så godt være Eik Skalø, der har været i Nepal. Det handler om at vide noget om noget fremmed, og at det fremmede er noget, som man længes efter. Det leder videre til Martinus Rørbys udsigt, som jo i den grad handler om udlængsel.